jeg udbart kan lyde en smule tørt, men som ikke desto mindre er noget af det mest drabelige i menneskehedens historie. Og lad mig sige det kort også, at de epidemier, som vi er vant til at tale om nu her, som SARS og svinepest og sådan noget der fugleinfluenza, det er ingenting i epidemiernes historie. Altså, der er døde 800 mennesker af SARS, og det er ingenting i forhold til alle de millioner, der er døde af de store epidemier. Når jeg synes, at epidemier er interessante, så er det fordi, at de er en provokation til befolkningen. De siger, organiserer jer, eller I dør. Hvis ikke I organiserer jer nu, så dør I alle sammen. Så derfor har epidemierne været nogle særlige situationer, som er gunstige, hvis man gerne vil studere organisering. Så i dag så tror alle, at man skal studere organisering ude i virksomhederne, ikke? Men der er også organisering af byer, organisering af områder og lande og sådan noget. Så epidemierne er en slags signalstof eller sporstof, der bliver hældt ud over befolkningen, hvor man kan se, hvordan organiserer de sig til dette tidspunkt. Og det, der jo går helt grundlæggende igen, det er, at en ting er, at der er flere, men der er ikke én person, der har en epidemi. Der må ligesom flere personer til. Og det har kaldt vores bog for epidemos. Det betyder, demos, det er det, vi også har i demokrati, ikke? Det er noget med folket. Og epi, det betyder iblandt. Så epidemos betyder iblandt folk. Det er en sygdom, der er iblandt folket. Og det er en sygdom, som smitter. Det vil sige, at hvis man ikke gør noget, så er det, vi alle sammen dør. Når den smitter, så betyder det, at det, man gerne vil undgå i udgangspunktet, det er at blande. Mange epidemier er også, hvad man kalder zoonoser. Det vil sige, at det er noget med, at noget for dyr og mennesker har blandet sig, og så opstår der en eller anden sygdom. Måske har I hørt om, at AIDS er kommet fra en eller anden grøn abe i Afrika eller sådan noget, ikke? Men det, som man som regel vil undgå, det er, at man vil undgå, at ting rører ved hinanden. Det er også, og det skal jeg vende tilbage til sidste foredrag, det er også kondomets strategi. Det er, at man godt kan gå ind i hinanden uden at røre. Men ellers så har man primært prøvet at lave ikke-berøring ved rent fysisk, rent i større fysiske skalaer, at skille ting ude fra hinanden. Det vil man kalde antitaktil. En antitaktil. Hvis vi nu taler om forskellige strategier til at bekæmpe, så vil man kalde det for antitaktil. Taktilitet har noget med at berøre at gøre. Så antitaktil er at prøve, at de raske ikke rører ved de syge. Fordi så bliver de raske også syge. Og det skyldes jo, som sagt, at epidemier er noget, der smitter. Se, det som man, en af de første strategier til bekæmpelse af epidemier, som vi har haft, det har været bekæmpelsen af spedalskheden. Spedalskheden rækker langt tilbage, men man har fra det 12. til det 16. århundrede nogle teknikker, eller hvad vi kunne kalde teknologier, til at prøve at hindre, at spedalskheden bredte sig. Og det var, at man udrensede byerne. Den måske mest simple form for epidemibekæmpelse, vi kan forestille os, det er, at man tager de syge og sender dem ud af byen, så de ikke smitter flere. Det har selvfølgelig, ville det være en anachronisme, hvis vi sagde, at udvisningen af udlændinge er fuldstændig det samme som udvisningen af den spedalske, fordi det også havde nogle religiøse, der var også nogle religiøse ritualer omkring den spedalske, at man skulle undersøge vedkommende, man skulle blandt andet lægge ham på en kold marmorplade og se, om han reagerede på det, eller hvis han ikke reagerede stærkt på en kold marmorplade, så var det nok, fordi han var spedalsk, og der var forskellige ritualer med at gnide sådan noget knust slange ind i hans sår, og sådan alle mulige ting, som havde sådan en vis religiøs kontekst. Men i hvert fald så er det simple er, at man simpelthen sender nogen ud. Man siger, at der er nogen, de syge, de må ikke være, hvor de raske er. Det er den mest simple teknologi, vi kan forestille os. Det, som man så også begynder at lave, eller det, man gør, det er, at man interesserer sig egentlig kun for det syge. Man interesserer sig ikke
for altså for det, man så ser sig for det syge, der skal smides ud, men dem der ikke er syge, dem har man ikke interesse omkring. De får sådan set bare lov at være. Se, nu er vi allerede ved noget, nemlig at dette er, hvad man kunne kalde en terapeutisk strategi. Når vi snakker om strategier, så må man skelne mellem, hvad man kunne kalde det terapeutiske og det profylaktiske. Hvad betyder det? Ja, det terapeutiske, det er, at man sætter ind der, hvor sygdommen er. Ja, vi kender det, at der er en, der er blevet syg, er gået ned med stress eller et eller andet, så sender vi ham hen til en terapeut, så han kan blive rask og komme tilbage igen. Vi kan også sige, hvis man er profylaktisk, hvis man handler profylaktisk, så prøver man at forudgribe, før noget sker. Vi kan sige, at i forhold til, altså før, eller vi kan sige forebyggende, p-pillen og kondomet er profylaktisk i forhold til graviditeten. Aborten er terapeutisk. Den reagerer efter det er sket. Forstår I den forskel? Så endnu har vi kun at gøre med to ting, nemlig en strategi for spedalskhedens vedkommende, som prøver at udsondre det syge, efter det er sket. En terapeutisk antitraktikstrategi. Okay. Den store, hvad kan man sige, faktisk ikke den største epidemi. Den største epidemi, vi har haft, det er malaria. Og malaria har udryddet flere end pest og kolera og kopper til sammen. Men der var ikke så meget interesse omkring den. Den er ikke så dramatisk som mange af de andre epidemier. Men pesten bliver samtidig associeret med, bliver gjort synonym med en epidemi. Ikke? Den hedder også simpelthen bare a plague, the plague på engelsk, ikke? Altså en plage. Men pesten huserer første gang i perioden fra 1347 til 51 i Europa. Faktisk er der længere tilbage end et af de første eksempler, vi har på biologisk krigsførsel. Fordi det man jo kan gøre, man kan sige, hvis man tager epidemibekæmpelse, som handler om, at det syge og det raske ikke må røre hinanden. Hvis man vender det på hovedet, så har man et biologisk våben. Og det man gjorde i byen Kaffa i Mellemøsten, det var, at tatarerne, som var i krig mod byen Kaffa, de tog pestramte lige og katapulterede dem ind over bymuren ind til byen, således at pesten kommer og spreder sig der. Så hvis man tager og fjerner det der anti, at man prøver at opnå taktilitet, opnå berøring, så har man biologiske våben. Jeg skal også komme lidt tilbage til, hvordan at epidemibekæmpelsen har været brugt til biologisk krigsførelse. Men det, som er med pesten, det er, at man har en forestilling om, som ikke er helt forkert, men man har en forestilling om, at man dør omkring 37 dage. Så derfor gjorde man det, at man lavede, hvad man vil kalde, en isolation uden for byerne. Altså pesten spreder sig ved, der kommer et skib til Genova i 1347, som ikke får lov at lægge til. Og så sejler de videre, og nogle skibe sejler op ad Rhonefloden, andre til Barcelona, og så i den her periode, så spreder det sig til hele Europa. Men der er nogle områder, hvor det lykkes at holde fri for pesten. Og det skyldes, at man isolerer folk uden for byerne i 40 dage. Hvis man kommer til en by, så er man under mistanke for at have pest, eller man ved, der er pest uden omkring. Så må man blive derude i 40 dage, og hvis man ikke er død, ja, så har man ikke pest, og så kan man komme ind i byen. Det kalder man 40-20 på italiensk, det hedder quarantina. Altså det er det, man kalder karantæne. En karantæne er, at man skal være derude. Så det er sådan set den samme strategi. Den er bare, vi kan sige, den er profylaktisk. Den handler før en kommer ind i byen. Så man bliver derude, og så må man i isolation. En ø på italiensk hedder isola. Man havde også, at man smidte folk ud på nogle øer, hvis de var syge og sådan, før man kan komme ind i byen. Er I med så langt?
Godt. Det næste er så spørgsmål, som stiller sig frem i det 17. og 18. århundrede, nemlig, hvad gør man, hvis byen allerede er smittet? Hvad stiller man så op? Altså, hvis vi har en by, hvor pesten har spredt sig, ja, så gør man det. Så får man den tanke, at man kunne, hvis nu siger, at vi har en masse huse her inde i byen, og de har pest der, og de har pest der, og de har pest der, for eksempel, så er det jo, at epidemien igen er en provokation til befolkningen, der siger, organiserer jer, eller I dør. Og der får man jo så den idé, at man kunne bygge karantænen ind i byen. Det vil sige, at hvis man lavede et fuldstændigt reglement over, hvor alle måtte være til hvilket tidspunkt, så kunne man altså på den måde manøvrere sig ud af pesten. Det vil sige, at man havde nogle reglementer over, at alle skulle blive inde i deres huse. På femte dag, hvad skulle vinduerne klistres til, og man skulle sprøjte med noget parfume og sådan noget, og der var reglementer om, hvem der skulle transportere mad rundt mellem de forskellige huse. Der var, hvad kan man sige, der var også en mand, der gik rundt hver morgen og talte, så alle skulle vise sig i hver morgen i vinduet, ikke? At nu er vi så fire tilbage her i familien Nielsen, og nu er vi tre tilbage i familien Hansen, ikke? Og så kunne man notere det. Men så det der jo ville ske efter en 40-50 dage, det var, at de familier, som havde pest, de ville dø, men byen ville overleve. Alternativet var, at hele byen blev. Så det, som vi kan sige, at pesten giver anledning til, det er en form for fixering, hvor man låser, man laver en rumlig opdeling og låser, hvad kan man sige, alle bevægelser med henblik på at klare sig ud af det. Så har vi en epidemi i det 19. århundrede, som og det er måske lidt en overgangsepidemi, nemlig kolera. Og man vidste ikke helt, hvordan kolera var smittet. Men den, hvad kan man sige, den bryder ud i, ikke mindst i London, men også andre steder. Og man har senere fundet ud af, at kolera smitter igennem vand. Men der har vi jo allerede et lille problem, fordi så længe noget smitter igennem mennesker, så kan vi, hvad kan man sige, styre menneskene. Men hvis, altså, man kan styre det gennem moral, for at sige, det bliver bandlys, hvis du træder ind på det der område og sådan noget. Men lige så snart noget begynder at smitte igennem andre kilder, begynder der at blive problemer. Med pesten var problemet jo, man mente jo, at det kom med smittet via rotter. Så man gjorde også det, at man prøvede at udrydde rottebestanden. Problemet var bare, at det kom ikke fra rotterne, det kom fra lopper. Og det vil sige, at det var lopper, som sprang fra rotte til rotte. Og en loppe, den kan springe åbenbart 9 cm maksimalt. Men der skete så det, at jo mere man tyndede ud i rotterne, jo mere ville lopperne have tendens til at hoppe over på mennesker. Og ikke kunne finde rotter at hoppe over på. Så i virkeligheden så gjorde man, hvad mindre man kunne lave en total udryddelse af lopperne, men så gjorde man sig selv en bjørnetjeneste ved at begynde at tynde ud i rotterne. Og det er altså det, at når noget kan smitte mellem dyr, altså det er noget som gul feber, man har smitter også via myg, så kan man ikke bruge helt de samme sådan moralske teknologier, som man vil kunne bruge, hvis det er mennesker, hvis det smitter direkte fra mennesker til mennesker. Altså omkring AIDS-epidemien, eller HIV, ikke, som var det store hit, da jeg gik i skole i 80'erne, ikke, hvor de store skræmmekampagner om, hvordan det her det ville udvikle sig fuldstændig eksponentielt og sådan noget. Det var nærmest den måde, vi lærte eksponentialregning på, ikke? Det var igen AIDS-epidemien. Der handlede det jo enormt meget om moralisering. At sige, husk nu at bruge kondom, og du tager dig kun af både dig selv og den anden, hvis du er mistænksom overfor jer begge og graver ned i natbordsskuffen efter kondomer og sådan noget, ikke? Men det kan man ikke, når vi har med myg at gøre med det. Så kan man ikke på samme måde moralisere sig ud af det. Det med kolera, det er, at man finder ud af, at kolera smitter gennem vand. Og det fandt man ud af, at der udbryder en epidemi i Soho i London, og den spreder sig. Men der er to steder, de ikke får det.
Der er en fabrik på noget, der hedder Hogan Street, hvor de har deres egen brønd. Og så er der et bryggeri, hvor de kun drikker øl. Og på de to steder midt i Soho, der får de ikke cola. Så man begynder at få en tanke om, at det er noget med vandet. Og da der så er en gammel dame, som er flyttet væk fra det område, men som så godt kunne lide drikke vandet i Soho, så hun lader vandet transportere. Men hun dør lige pludselig af kolera i området, hvor der altså ikke er nogen, der dør af kolera. Så får man den her mistanke, at det er Gud, det er sgu gennem vand, det smitter. Og hvad betyder det, at det smitter gennem vand? Ja, det betyder, at vi kan ikke længere bare fixere, fordi vi er nødt til at have nyt vand. Så koleraen betyder en hel masse for kloakering, altså at man skal nok have pestens opdelinger. At det vand, der flyder ind i husene, skal være adskilt fra det, der flyder ud af husene. Men det er samtidig ikke en fixeringsstyring, det er en styring af cirkulationer. Men en styring, der stadigvæk må holde en opdeling, men det er en styring af cirkulationer. Det siger lidt, fordi at i den verden, vi lever i i dag, der er det meget svært at forestille sig, at vi kan fixere alting. Så derfor handler det om at styre cirkulationer. Altså for eksempel, når man opdager SARS ved, at der er en finde, der er fløjet fra Vancouver med et fly, som tidligere har været i Hongkong eller i en kinesisk, sydkinesisk provins, så bliver det noget med, at der er nogle cirkulationer der skal lukkes fra de andre cirkulationer. Man forestiller sig ikke, at man skulle lukke alle flyrejser. Så er der en epidemi, som er lidt særlig, som er kopper. Og kopper er egentlig den store succeshistorie inden for epidemibekæmpelse. Altså, det bliver jo egentlig udryddet fra jordens overflade i 77, hvor man havde det sidste tilfælde i Somalia. Men kopper er særlig på flere måder, men det er særligt derved, at når man får det, så bliver man enten immun for det resten af livet, hvis man overlever det, eller man dør. Og det har man opdaget helt tilbage til det 11. århundrede. Der havde man en tanke om, at kunne man udsætte sig for en lille smule sygdom, og hvad betyder det, så kunne det være, at man kunne blive immun. Det vil sige, at man lavede sådan noget, man skrabede sår af folk, der havde kopper, og så i Kina blandt andet, så skrabede man sår af dem, der havde kopper, og så knuste man det pulver der, og så skulle drengene så suge det ind igennem højre næsebor, og pigerne ind igennem venstre næsebor. Med den tanke, at hvis de rørte ved det, så ville kunne de opøve immunitet. I Indien gjorde man det, at man ligesom skar muskler op og lagde det der koppesårspulver der direkte i musklen. Men det, som er særligt ved det her, det er, at man begynder at tænke, at det er faktisk godt at røre ved sygdom, og ikke kun at undgå at røre ved sygdom, hvilket man selvfølgelig også kunne have en vis religiøs undertone, ikke? At hvis man fuldstændig ikke vil vide af, at djævlen findes, så er man under risiko for at blive optaget af det. Men hvis man ved, at djævlen findes og har været i kontakt med ham, men forsager ham, så er man måske en sundere troende. Altså jeg tænker om, den tankefigur også kan have spillet ind i det her med at røre ved sygdom. Men det, der sker i det er en stor epidemi i det 18. århundrede. Tilbage i 1721, der bryder det ud i Konstantinopel, ambassadørfruen dernede, Lady Montagu, hun er sådan en, der er lidt fremme i skoen, og hun dyrker det, som man kalder impopulation. Det vil sige, at man tager noget blod fra dem, der har kopper, og så putter man en lille smule i sit eget blod, med henblik så på at få lidt kopper og overvinde det. Og nogle gange har det virket lidt, men nogle gange har det faktisk haft en omvendt virkning, nemlig at kopper spredte sig helt vildt hurtigt. Fordi folk de troede, det virkelig ligesom de der computervirus, hvor der står, som ikke er en virus, men du får en mail, hvor der står, du skal gå ind og slette, pas på, der er en virus i omløb, du skal gå ind og slette dette fil. Og så sletter man dette fil, men så er det der er virusen.
Så i virkeligheden ved at prøve at undgå den, så kommer man til at sprede virus. Det afgørende brud her, det kommer i 1796, fordi der går et rygte om, at malkepiger, de er særlig sunde. Det kan der være mange grunde til. Altså, i min barndom, der var mælk jo bare sund. Altså de der, de kontakt med koen og naturen, som jeg ikke forestiller mig alt muligt. Men det, som rygtet gik på op i Skotland, det var, at der var nogle malkepiger, der havde fået kopper af køer. Så de havde fået kokopper, og hvis man fik kokopper, så ville man ikke dø af menneskekopper. Det får så lægen Jenner til i 1796 at lave en blanding af et eller andet stof, som man ikke længere kender, og så kokopper. Og blande det, og så sprøjter han det ind i 8 forskellige børn, herunder hans egen søn. Og det viser sig, at de 7 andre overlever hans egen søn død. Men altså, medicinsk er det en succes, ikke? Det var kun hans søn, der døde, de andre overlevede. Og det her er i form af det, som man kalder vaccination. En ko på latin hedder vacca. En vaccination er en, hvad kan man sige, en koindsprøjtning. Med henblik på, at man kan overleve vaccination. Så kopper er på en måde særligt i forhold til de andre sygdomme ved, at man går i berøring og ikke prøver at undgå. Jeg plejer at sige, men jeg har lige fået at vide, at det kan være falsk, men at en kvinde aldrig kan lyve med, om hun er født før eller efter 76. Det har kvinder samtidig haft interesse i at gøre, og sige, at jeg skal født i 80'erne. Fordi hvis hun har en koppelvaccination, så ved vi, at hun i hvert fald senest er født i 76, fordi i 77 holder man op med at vaccinere folk. Kopper er også særligt på en anden måde, nemlig ved, at man ikke længere tænker som her i den totale udryddelse. Selvom det er det, man ender med at opnå, men man tænker i sandsynlighedspåvirkning. Man tænker for eksempel, der kommer en 67, kommer der en læge, der hedder Dr. Fueke, ned til en provins i Nigeria. Og han har nogle få tusind vacciner med, men der er kopper i regionen, og der er 100.000 mennesker. Det vil sige, han kan ikke vaccinere alle sammen. Så han er nødt til at tænke strategisk. Han er nødt til at tænke i sandsynlighedspåvirkning. Han er nødt til at opgive ambitionen om at få kopper udryddet, men sige, hvis jeg bruger dem mere strategisk, hvordan kan jeg så minimere antallet? Så det bliver noget med, at når der er en, der får kopper, så isolerer man familien, og så giver man familien vaccination. Så man blander altså forskellige strategier, altså både isolationen og vaccinationen. Godt. Så er der noget, som, hvad kan man sige, i det 19. århundrede, der opstår der en spedalskhed, forsvinder omkring 1600-tallet. Men der opstår en ny bakterie, som det vil vi i dag sige. Ikke? Mange af de her mikrobiologiske opdagelser, det bliver gjort i perioden mellem 1870 og 1900. Der får man kortlagt, hvad man før har troet var det ene og det andet, som bakterie i vores sådan mikrobiologiske paradigme. Men der opstår det, som i dag vi kalder, der er en bakterie, der ligner inden for noget, man kender mykobakterier, som giver årsag til tuberkulosen. Tuberkulose kunne man dengang ikke helbrede. Og tuberkulose er noget, der sætter sig på lungerne. Og det gør noget særligt ved det, at man får sådan nogle knuder nogle steder i lungerne, og så får man nogle hulrum andre steder. En af de historier, der er omkring det, det er, at en læge, der hedder Hagenbrügger, han i midten af 1700-tallet, hans far, han er brygmester. Og hans far går ikke rundt og ser, hvor meget øl der er i de forskellige tønder. Nej, det han gør, det er, at han går rundt og slår på tønderne. Så kan han høre, hvor meget øl der er i de forskellige tønder.
Det vil sige, at man begynder at få den idé, at man kan diagnostisere tuberkulose ud fra lyd. Altså ved at slå på lungen, så kan man høre, hvad for en lyd den giver igen. Og det bliver anledning til, at en læge, der hedder Laennec, han i 1819 opfinder PSK, eller hvad hedder det, stetoskopet, ikke? Det er ikke det, det man sætter på lungen i stetoskop, ja. Altså, det siger jeg lidt, fordi at hvordan ved man, hvilken sans skal man bruge for at kende epidemien? Ja, her bruger man synet, ikke? Man kan se, det gør man også her med myllepesten, ikke? Man kan se, at den syge er syg. Hvorimod her, der er det næsen, der bliver kaldt ind. Om vandet er dårligt, kan man ikke se, men man kan lugte det. Og her er det øret, der bliver kaldt ind. Om personen med tuberkulose kan man måske endnu ikke se, men man kan høre det. Men det, som er så med tuberkulose, det er, at man prøver at indrette sig på at leve med sygdommen. Det vil sige, at man prøver ikke at bekæmpe den, men man prøver at lave et sygdomsliv. Man kalder sanitarier. Så man prøver at lave det sunde liv, således at det liv, der er, kan holde længst muligt. Man tænker ikke, hvordan får vi drevet ud af livet. Men hvis man lever på fredelige steder med rolige omgivelser, med sund kost og frisk luft og vandreture og alt muligt. Det er forgangsmanden for vores tidsspænd, viser det her. Ikke? At hvis vi lever et sundt liv, så kommer vi til at leve længere og bedre og sådan noget. Men det bliver først senere hen, når man retter det mod ikke det syge liv, men mod det raske liv. Her handler det om at få den tuberkulose ramte til at leve længere. Og det er en sygdom, som bliver omgivet af meget, jeg vil ikke sige mystik, men romantik, fordi den opstår i romantikken. Og når den rammer en landsdel, så rammer den først, altså hvis man får det som barn, så overlever man som regel, men den rammer først de unge piger i byen, så de unge mænd i byen, så de unge på landet, og så de ældre i byen. Det vil sige, at samtidig med, at vi har romantiske skikkelser som Chopin og Goethe og Rousseau og sådan nogen, der får tuberkulose, så er det også den tid, hvor man skal til at elske, at man dør. Så tuberkulose har også været den sygdom, som de følsomme havde, som de følsomme fik. Og på den måde har den været omgivet med meget romantik. Senere hen bliver sanitarierne omdøbt til sanatorier. Ja, det kommer af sanitas. Nej, det kommer af sanare, som betyder noget med sundhed. Og det her, det betyder noget med sanitas. Altså, det betyder noget med helbredelse. Så senere hen omlægger man de her, sanitarier til egentlig også at blive behandlingssteder. Jeg skal lige se, hvor jeg nu skal hen, om jeg allerede nu. Ej, jeg skal lige en tur over en anden strategi. Det vi taler om her er ikke bare epidemier, men det er strategier, ikke? Nej, det er terapeutiske. Og det profylaktiske, og vi har talt noget om, at der kan både være noget antitaktilt og noget med taktilitet og rørighed. Se, det er som en... Jeg talte lidt om før, at der er også nogle sygdomme, som smitter igennem dyr. Og man får den idé, at hvis man... hvad skal jeg sige? I den mere generaliserede idé, nemlig. At hvis det levende må overleve, så må vi dræbe noget levende. Det er ikke så langt fra den nazistiske udryddelsestanke, vel? At hvis menneskerassen skal blive sundere, så må vi udrydde de handicap. Det er i hvert fald den samme strategi igen, som man kan kalde. Man kalder den en antiseptisk strategi. Det vil sige, at man sprøjter med henblik på, at det levende skal leve. Hvad siger den er mere generelt? Den retter sig særlig mod to myggespredende sygdomme. Gul feber og
malaria. Og den gode historie med, der er cirka 400 myggearter, og den gode historie med gul feber, det er, at det er kun hunmyggen af en af arterne, der hedder Aedes aegypti, som kan smitte. Og det er noget med, at den bruger det til at stimulere sin æggeløsning med. Og der skal den helst bruge noget varmt blod. Derfor har dem, der allerede har gul feber, en tendens til at blive stukket af den igen. Og så kan den flyve over og smitte andre. Men kulde er det store succesland her indenfor, fordi man laver nogle... Altså man kan ligesom isolere ting på Cuba, og man har nogle, de har det, og det har de stadigvæk et rigtig godt sundhedssystem, hvor man har nogle forskellige strategier med, at man rykker ud inden for en time, når der er nogen, der har fået gul feber, og isolerer huset og sprøjter og hvad ved. Og på den måde får man lykkes det faktisk at få udbrudt gul feber. Og senere også under bygningen, altså man har flere gange måttet stoppe bygningen af Panama-kanalen på grund af gul feber, men det lykkes også der med de samme hurtige udrykningsstrategier og sprøjtestrategier, og få udbrudt gul feber. Det som ikke er lykkes, det er, altså det er heller ikke lykkes at udbrudt gul feber kun lokalt, men det er ikke lykkes at udbrudt malaria, og det skyldes forskellige ting. Det skyldes blandt andet, at man i 60'erne tænkte, at malaria, det er udbrudt inden ret mange år. Så derfor derfor holdt man op med at uddanne eksperter i malaria. For det andet, så er det en lavprestige sygdom. Ikke? Altså det er, sådan, det er noget, de har nede i Afrika. Og sådan. Det gør simpelthen også, at der ikke er så mange midler i malaria. Men det, som man havde på et tidspunkt som strategi, det var, at man skulle sprøjte med DDT, som det hedder, som jeg ikke lige kan huske, hvad står for, men som er man kan sige, det er et forsøg på at dræbe myg. Det der bare er problemet, det er, at det går ind og regulerer i økosystemet. Hvordan så skete det, at rovfugle, de fik meget tynde æggeskaller, og i det hele taget så begyndte at gå stærkt ud over rovfuglen, og det forandrede økosystemet på en måde, som var helt uhensigtsmæssigt. Så man kunne ligesom ikke bruge den strategi. Men det, som interesserer mig lidt med den, det er blandt andet, at den bliver generaliseret til vores, vores almindelige rengøring i løbet af det 20. århundrede. At det skal helst lugte af klor eller sprit eller sådan noget. Ikke? At vi skal være i gang med at dræbe bakterier for at gøre det rent. Det interesserer mig selvfølgelig også, at i dag for eksempel, man har fået en udvikling af et behandlingsmiddel mod tuberkulose. Det var det, man kaldte salvarsan, og senere neosalvarsan. Og neosalvarsan udvikler sig til det, man i dag kalder kemoterapi. Altså kemoterapien er jo også en antiseptisk strategi, der siger, at vi må slå noget i kroppen ihjel, for at det, vi vil have, skal leve, skal leve. Forstår I det? Men når vi i det 20. århundrede får, hvis vi taler om sanser, ikke, så begynder jo at både med husmøderbevægelsen, sådan i 1920'erne og 30'erne, ikke, at møderne skulle lære at gå ordentligt rent i hjemmene og vaske tøjet ordentligt og klæde deres børn ordentligt på og sådan noget, at man havde sådan nogle projekter, så var det fordi, at man også tænkte, at man kan ikke stole på sanserne. Det vil sige, at man skulle udvikle det, man kunne kalde et parasyn. Ikke bare et syn, man kunne ikke bare se, hvor skidtet var. Men man kunne måske enten lære om det, og inden man kunne se det, begynde at agere profylaktisk imod det. Ligesom at jeg tager en vitaminpille, selvom jeg ikke har det dårligt, ikke? Så tænker jeg, at jeg kommer nok til at mangle vitaminer på et eller andet tidspunkt, så jeg tager lige en vitaminpille. Så selv det, jeg ikke kan sanse, der er noget galt med, det handler jeg på. Men man prøvede også at sundheden bliver æstetiseret på den måde, at hvis det lugter af sæbe, eller hvis det lugter af klor, eller hvis det lugter af sprit, så bliver det et tegn på, at her er sundt at være, eller her er rent at være. Så næsen bliver kaldt ind en gang til, men ikke i terapeutisk øjemed, men i profylaktisk, i forebyggende øjemed. Der findes, fordi det man tænker, det er, hvad nu, hvis
Det man tænker, hvad nu hvis der opstår en ny epidemi, som vi ikke ved, hvordan vi skal bekæmpe? Så kan det være, at vi kan bruge de gode gamle kopper til et eller andet. Så gjorde man det, at man tog to beholdninger. Man har en beholdning i Atalanta i USA, og en beholdning i Novosibirsk i Rusland, eller Sovjet. Bare sådan frosset ned for en sikkerheds skyld. Så begynder man på et tidspunkt at få en mistanke om, kan vide, om russerne de er ved at bruge det der koppemateriale til et eller andet. Og man har sådan en inspektion derovre, og ham der viser rundt, han i Novosibirsk, man finder ikke noget og sådan noget. Men senere så hopper den her inspektor, han hopper af og hopper over til amerikanerne. Og det viser sig ganske rigtigt, at russerne de er ved at sammensætte et stof, der kombinerer kopper og Ebola til noget, de kalder SS-11 og SS-13-missiler. Det vil sige, at kopper har den fordel, at det kan overleve meget længe. Det kan overleve et helt døgn på et stykke tøj uden noget. Men det smider ikke så hurtigt. Det gør til gengæld Ebola. Så hvis man kunne koble kopper og Ebola, og kunne dele nogle missiler, så kunne man jo, hvad kan man sige, skyde epidemier ind i befolkningen. Det er fuldstændig rigtigt, at det er frosset ned kopper, og at man har den her, hvad fanden gør de andre nu med det? Jeg vil lige sige noget hurtigt om AIDS, som jo opstår. Man opdager det først rigtigt, hvad det er i 1983. Der er allerede en nordmand, der bliver smittet. Man ved ikke helt, hvornår han bliver smittet. En sømand, der bliver smittet mellem 1961 og 1965 i Afrika, som så sejler op, og ham og hans familie dør i 1976. Som man senere har fundet ud af, at det var AIDS. Men ellers så kommer der en eller anden kontakt med nogle aber. Og den spreder sig primært i bøssemiljøet. Og det er man, der bliver den også kaldt, på, i hvert fald lærte i skole, så bliver den kaldt en bøssepest. Det var noget, der ramte bøsserne, og der har heller ikke, man har jo tidligere været hurtigt til at drage moralsk religiøse slutninger omkring epidemier, det skyldes nok, at det var sønnet, at det fik pesten og sådan noget. Men det viser selvfølgelig ikke at have noget på sig. Men se, det man var tilbageholdende overfor, det var, at man var tilbageholdende overfor at bruge pestens strategi. Så i starten var der nogle tanker om, at kunne man ikke bruge nogle øer i den svenske skærgård, og i USA var der også sådan lidt tanker om det, og i Schweiz var der lidt de her tanker om, kan vi måske tatovere dem, der er AIDS eller sådan noget. Men man afholdt sig generelt fra den her rumlige løsning på problemerne. Fordi man, vil jeg mene, at man lever i et samfund, hvor det er, ja, det er blevet upopulært isoleret, medmindre det er fanger. Ikke? Men også fordi, at kontakt og cirkulation er så vigtigt i vores samfund. Så man prøver at tænke en løsning, hvor vi både kan have det antitaktile, profylaktiske, altså handle med ikke-berøring, før det hænder, og noget, der ikke forstyrrer cirkulationen. Og det her kondomet, som er en fransk opfindelse fra 1840'erne, viser sig så at blive den primære løsning på det. Som det, der både bliver moraliseret og esteriliseret. Som at man er den moralske ansvarlige. Det er jo både for din og min skyld, hvis jeg griber ned i natbordskuffen og finder kondomet frem. Jeg ved jo ikke, hvor jeg har været, og du ved jo ikke, hvor du har været, og bla bla. Ikke? Men det bliver også esteriliseret i form af sange, som den jeg elsker jeg, og sådan, ikke? Man er ligesom den cool, der bruger kondomer. Man forsøger at handle sig ud af det den vej, og ikke igennem tvang. Jeg tænker egentlig også bare, at det er jo så bare min egen lille lomme til det, men kondomet er på mange måder et emblem på vores samfund. Altså det med, at man går ind i nogle relationer og trækker sig ud, uden at det har konsekvenser på nogen måde. Altså konsulenten er indbegrebet af kondomarbejderne.
som går ind i en organisation, men hvordan han bliver videreuddannet, hvordan, om, han får, om det har men på for ham, hvordan han bliver pensioneret, eller hvordan han i øvrigt gør noget, det er lige meget, fordi han er der bare inde, og så trækker han sig ud af. Så det, altså, det er en ny relationstype, vi får i det her samfund, som jeg, ja, som jeg ikke ved, hvor meget jeg skal gå i dybden med lige nu her. men altså, eller sagt på en anden måde, vi får en eksternalisering af relationer, også i organisationer og sådan noget, ikke? Hvor man kalder nogen ind til lige at hjælpe med den opgave, og så forbliver organisationen den samme. Ikke? Jeg får penge for at stå her, og så går jeg igen. Højskolen er ligesom ikke ansvarlig for, hvordan mit liv er levet. På den måde vil man gerne have, at relationerne bliver eksternaliseret. Vikar kaldes det også. Så vil jeg lige sige lidt her til sidst om to ting, og det ene er forholdet mellem krig og epidemi, og det andet er overgangen fra sygdom til sundhed. Se, jeg har allerede sagt, at, at krigen, at man kan vende epidemibekæmpelsen om, og så får man biologiske våben. Så den har været, krigen har været involveret med epidemierne utrolig længe. Jeg kan fortælle, at man smed pestramte lige ind over kaffe i 1336 og 37. Men da franskmændene invaderede Napoli i 1495, der sendte man syfilisramte piger ud i gaden, som franskmændene selvfølgelig forgreb sig på og fik syfilis. Ikke? Og der har også været sådan forskellige små hævntogter. Der var blandt andet den franske konge François Ier, der havde en elskerinde, som var model i Da Vincis malerier. Og kongen forelsker sig i den her model og tager hende til sin elskerinde. Og denne models mand jo selvfølgelig noget fortørnet over, så han går på bordel og lader sig besmitte med syfilis. Så hun får syfilis, så kongen får syfilis. På den måde har det været sådan forskellige former for hævnaktioner. Der er også epidemier har betydet meget i krig. Forstået på den måde også, at altså, for det første mener man, at Columbus havde syfilis med hjem fra indianerne. Men da spanierne senere tager over for at bekæmpe indianerne, der er de resistente over for kopper. Ikke fordi de er vaccineret, men fordi de har overlevet. Men indianerne er ikke resistente. Så når de vader ind i den indianske befolkning, så får de meget lettere spænd, end de ellers ville have fået, fordi de dør rundt omkring af kopper. Det har man også forsøgt at bruge strategisk, så sent som under 2. verdenskrig også, hvor amerikanerne ville bruge det mod japanerne. Man brugte også kopper. Altså, at under Vietnamkrigen, at de amerikanske soldater var vaccineret og resistente over for kopper. Men det var vietnameserne ikke, så man fik lettere at spille. Man har også brugt det omvendt. Der var en lille provins i Nordamerika, der blev en krig mellem nogle englænder og nogle amerikanere, hvor englænderne meldte ud, vi har gul feber, vi har gul feber. Ja. Sådan det omvendte, således at de ikke blev invaderet. Så det har været brugt på forskellige måder, strategisk, til enten at få lettere at spille, eller at holde nogen væk. Det, der så er ved at ske, synes jeg, med epidemibegrebet nu, det er, at der sker en glidning, hvor epidemi betyder smitsomme biologiske sygdomme, som bliver overført mellem mennesker. Enten via de rør ved hinanden, eller via vand, eller via dyr, eller et eller andet. Så begynder epidemi nu at betyde noget, hvad kan man sige, hvor det sociale eller adfærdsmæssige, der adgår det. Sige, man begynder langsomt at kunne tale om, at rygning er en epidemi, der kan smitte. Eller at fedme er en epidemi, der kan smitte. Eller at kriminalitet er en epidemi, der kan smitte. Og så kan man sige, hvad gør nu det? Er det ikke lige meget? Men er det ikke bare en fin metafor for, at hvis du vokser op i Gellerup-parken, og hvor de smadrer lamper hele tiden, så kommer du også til at smadre lamper hele tiden. Er det ikke bare en ganske uskyldig og ganske passende metafor? Det er det ikke, hvis epidemi
epidemi er noget, som legitimerer, at man tager ret kraftige midler i brug, så bliver det at begynde at kalde social adfærd for epidemier, det bliver en legitimering af hårdere midler, end man ellers ville gøre. Så hvis kriminalitet, hvis man kan sige narkokriminalitet er en epidemi, ja, så kan det legitimere hårdere indgreb over for rockerne, end vi ellers ville gøre i vores retssystem. På den måde mener jeg ikke, der er ved at opstå sådan en triade af krig. Man forstår jo tit, for eksempel også kemoterapien som en krig, ikke? Eller der er en kamp, der skal kæmpes, ikke? Men den her triade, den begynder at legitimere nogle hårde sociale teknologier, man ellers ville kunne, hvis ikke man kaldte det en epidemi. Det var det ene, jeg ville sige. Det andet, jeg ville sige, det er, at der sker også det, at vi går fra en glidning som går via forebyggelsen fra sygdom til sundhed. Altså, det var jo fint nok, at vi startede med at handle på det syge, det vil sige, at det var en terapeutisk handling. Så blev vi opmærksom på, kan vi på nogen måde foregribe sygdommen? Så vi begynder at blive profylaktiske. Men med modeller hentet fra tuberkulosen, som også var en terapeutisk model, det vil sige, at det handlede om at gøre de syges liv sundere, således at de kunne holde sig i live længere. Hvis det sunde liv også begynder at blive brugt profylaktisk, altså at det menneske, der ikke er sygt, skal leve sundere, så begynder hele, den sundhedsmæssige indsats at handle mod de raske lemmer, som endnu ikke er syge. Det vil sige, at de inkluderer hele befolkningen. Hele befolkningen er potentielt syge hele tiden. Inklusionen startede allerede her, fordi vi kan sige, her var man kun interesseret i, hvem er syge, og så ud med dem, og de raske, de fik lov at være i fred. Det, der begynder at ske her, det er, i pesten, det er, at man begynder også at interessere sig for de raske. Og det, man så begynder nu, det er, at man begynder også at interessere sig for de sunde, at de sunde bliver ved med at være sunde. Det er klart, at man begynder at tænke sådan, at sende breve ud til 20-årige kvinder, der har sunde bryster, om de ikke lige vil have dem scannet, fordi det kunne jo være, at de potentielt havde brystkræft og sådan noget, at man får sygeliggjort det sunde på den måde. Men det foregår også i høj grad gennem en selv, jeg vil ikke kalde det sygeliggørelse, men en risikabilisering af livet. At det almindelige bliver risikabelt. Det sunde bliver risikabelt. Det vil også sige, at alt det, som er det gode, det livskraftige, mad og blod og sæd, er risikabelt. Og det synes jeg, det er det, der er ved at ske nu, at der dels sker det, at epidemibegrebet bliver brugt mere bredt, men også, at når det kommer til at handle om adfærd og indtagelse af føde osv., så begynder det også at handle om alle og alle os andre, der, hvad kan man sige, lever et risikabelt liv, bare fordi vi lever. Altså det er kun lige til det allersidste der, om du har nogen, om du har tænker noget og har tænkt over, hvorfor det har udviklet sig på den måde. Altså hvorfor er man begyndt? Hvilket formål tjener det at anse det normale liv for at være så risikabelt? For jeg synes, du har fuldstændig ret, at det virkelig, der er en meget, meget stor forskel på, hvordan man har taklet ganske almindelige fænomener i livet. Ja. For ikke så mange år siden, og så til nu, hvor man føler sig truet af. Ja. For eksempel af mad. Lad os bare sige det. Det er en meget godt eksempel. Jeg tror, at vi filosofer bliver en lille smule bævrende i stemmen, når der bliver stillet hvorfor-spørgsmål til historiske processer. Ja. Altså, hvorfor udviklede dette sig sådan? Ja. Men man kan sige, at det er i det er i det godes hensigt. Vi vil jo bare have stadig flere kroppe, der lever stadig længere og føler stadig mere lyst. Ja. Så det er det godes hensigt, men politikken har sin egen rationalitet, der kører med mennesker. Altså, vi tror tit, at det er politikerne, der bestemmer politikken.
Men jeg tror snarere, at det er de politiske strømninger, de politiske rationaliteter, som bruger politikerne som marionetdukker, eller hvad man skal sige. Så en vinkel, når jeg går op ad jeres borgsgade og ser alle de steder, jeg kan købe spil, og alle de steder, jeg kan købe smoothies og alt det der, det er at sige, ej, hvor er det blevet sundt. Men jeg kan også se, at de på en måde i mit blik ligner slaver af sundhedsbølgen. Ja. Dem, der sidder der og ammer. Ja. Så hvorfor er det blevet sådan? Ja. Det er blevet sådan, fordi man ikke kan være imod det. Okay. Det er anbefalinger, som man ikke kan sige nej til. Og så kører det sit eget løb. Og det, der så sker, det er, at det er ved at fuldstændig at smadre vores sundhedssystem lige nu. En ting er, at sundhedssystemet vokser og vokser og vokser. Det havde man allerede, problemet med efter 30-årskrigen, 1600-1700-tallet, det var, at krigsmaskineriet var ved at fuldstændig at få staterne til at sejle omkring. Ikke? Altså, de kunne slet ikke bære det der. Det er det, der er ved at ske med sundhedssystemet nu. At samtidig med, at det vokser og vokser og vokser, så vokser det ikke hurtigt nok i forhold til de krav, der skal være for, at det sunde liv kan blive stadig sundere. Så jeg tror, at det er i virkeligheden farligt, og det, der ikke er modsvaret, det er antisundhed. Nogle af de reaktioner, man så på AIDS-kampagnen, det var for eksempel, at man så, kan jeg huske, at der var sådan nogle bøssefester i London, hvor man kom til, og man måtte ikke afslå samleje, og man måtte ikke bruge kondom. Og man vidste, at nogen i blandt havde AIDS. Det vil sige, at det er en form for russisk, seksuel russisk roulette. Ikke? Det er jo ikke vejen frem at sige, at sundheden har fået magten over livet, vi kører antisundhed. Altså, det ville være det dumme svar i hvert fald, tænker jeg. Men jeg tror, det er noget at gøre med, at man ikke kan være imod. Okay, ja. Fordi det er sgu da egentlig tankevækkende, ikke? Jo. Altså også i en periode, hvor livsvilkårene i hvert fald i vores del af verden er generelt mægtig gode. Altså hvad skal man sige, hvor der skal ske noget særligt, før man bliver syg. I hvert fald indtil man begynder at blive ældre. Ja. At så mange mennesker skal gå dagligt og ryste i bukserne for alle mulige ting, de kunne fejle. Ja. Så det er meget usandsynligt, de fejler. Ja. Det er jo en underlig udvikling. Jeg tænker også på en graviditet, ikke? Hvor mange sandsynlighedskalkyler den er underlagt. Ja. At det ene og det andet. Ja. Og ja. Du skal da selv tage beslutninger. Og hvis du tager den på den vej, så er der en risiko for det og sådan noget. Ja. Så det jeg siger bare, eller så det er ikke den første, jeg siger, det er, at rationaliteten er selv blevet irrationel. Eller rationaliteten er blevet ufornuftig. Ja. Det er et sundere liv, men selve rationaliteten er usund. Det gør det livende risikabelt.